Jeg vil gerne starte med at sige tak for invitationen til at komme her i dag og tale for jer. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Hvert år, den 5. juni, fejrer vi demokratiet på Grundlovsdag. I dag kan vi samtidig fejre, at kvinderne har haft stemmeret i 100 år. Danmark har været et foregangsland, både i forhold til at nedskrive det forfatningsgrundlag, som vi i dag har bygget vores samfund på, men også i forhold til at få kvinderne med ind i det demokratiske fællesskab. Jeg er stolt af at bo i et land, hvor vi fejrer demokratiet og friheden til at have hver sin mening. Og det synes jeg, det arrangement, vi har stablet på benene i dag, med Daniel på den ene side og mig på den anden side, er et rigtig, rigtig godt eksempel på. I øjeblikket er det især en fornøjelse at bevæge sig rundt i landet, når der som i disse uger er valgkamp. Uanset om man bor i byen eller på landet, så bliver man mødt med smilende fotos af ansigter fra A, B, C eller V. I lygtepæle, på halmballer, på bygninger og i stilladser. Valgplakaterne har mange forskellige ansigter, mange forskellige farver, alt efter hvilket parti kandidaten på billedet tilhører. Men alle symboliserer de vores demokrati og vores frihed til at ytre, hvad vi mener. Den forskellighed, der kommer til udtryk i mødet med valgplakaterne, vidner om samfund, hvor der er plads til forskellige politiske holdninger. Der er plads til, at vi hylder og fejrer vores demokrati med en folkefest. Det er, når der er valg til Folketinget. Og selvom kvinderne nu også har været en del af demokratiet i 100 år, og vi er kommet rigtig langt på ligestillingsområdet mellem mænd og kvinder, så har vi stadig udfordringer. Der er ikke ret mange kvinder i bestyrelser i de store virksomheder, og der er ikke ret mange mænd, der tager barsel. Det er selvfølgelig en udfordring, men en udfordring, som bør løses uden lovindgreb. Kvinders rettigheder er vigtige. Det er mænds også. Det vil ikke gavne ligestillingen, hvis vi indfører kvoter om, hvor mange kvinder, der skal være i afdelinger eller på bestemte poster. Det vil bare være et udtryk for endnu mere formynderi i vores samfund. På lige præcis det område må det være fortsat op til de frie markedskræfter at vælge, hvem den mest egnede kandidat er, uden at tage hensyn til, om man er mand eller kvinde. Lad os i stedet glædes over de fremskridt, der er sket. Der er langt flere kvinder på arbejdsmarkedet end for 100 år siden. Der er langt flere kvinder i politik end for 100 år siden. Vi har sågar en kvindelig statsminister, i hvert fald frem til den 18. juni. Og når jeg ser på min egen situation, kvinde i valgkamp med baby på 5 måneder på armen, ja, så er det vist et af de bedste eksempler på, at ligestillingen er blevet bedre, end den var for 100 år siden. Men der er også andre områder, vi kan ligestille end mænd og kvinder. For eksempel ligestille fysiske og psykiske sygdomme. En af Venstres mærkesager er et bedre og et mere trygt sundhedssystem. Vi kan ikke byde mennesker, der kæmper mod sygdom, at de skal spises af med lange ventetider for udredning, behandling og genoptræning. Mennesker, der får konstateret kræft, skal ikke vente flere måneder på at komme i behandling. De skal behandles med det samme, og den behandling, de skal få, skal være af højeste kvalitet. Vi er nødt til at nytænke vores system. De patienter, der lider af en fysisk sygdom, får en rigtig god behandling, og skal have en rigtig god behandling. Og det skal de mennesker, der lider af en psykisk sygdom, også. Derfor skal vi investere mere i sundhedsvæsenet. Der skal være råd til en fornuftig behandling af psykisk syge. Der skal være råd til akutklinikker og ambulancer i yderområderne. Der skal være råd til, at patienterne bliver den tid på hospitalet, som er nødvendigt, så de ikke konstant bliver genindlagt. Og der skal være tryghed og sikkerhed for, at alle danskere bliver behandlet, når de bliver syge.
Og netop derfor har Venstre for 2 dage siden lanceret et nyt sundhedsudspil. Og det kan vi godt, selvom vi i Venstre vil indføre udgiftsstop. Vi kan kun bruge pengene én gang. Og jeg vil hellere skære i ulandsbistanden og bruge pengene på at højne kvaliteten i vores sundhedssystem. Jeg vil også hellere sige stop for flere regler, bureaukrati, dokumentationskrav og papirnusseri og bruge pengene på sundhedssystemet. Og jeg vil også hellere sige stop for endnu en stigning i indvandringen og bruge pengene på at højne kvaliteten i vores sundhedssystem. Der er mange steder i det offentlige, hvor vi kan omfordele midlerne og bruge dem bedre. Men vi er nødt til at begynde at diskutere, hvordan pengene i det offentlige skal prioriteres. Der er efter min mening mange eksempler på, at pengene bliver brugt helt forkert. Og derfor kan vi finde flere steder, hvor pengene kan tages fra og bruges på sundhedssystemet, flere varme hænder i vores sundhedssystem. Jeg kunne tale længe om politiske emner, der bør fokuseres på. Men min taletid er snart slut, så derfor vil jeg runde af med at vende tilbage til den her festdag, den 5. juni, grundlovsdag. Det er ikke mange lande forundt at have så frit og tolerant et samfund, som det vi nyder i Danmark. Og derfor skal vi huske at fejre 5. juni, som vi gør i dag. Og derfor er jeg rigtig glad for at se, at der er så mange mødt frem, som der er i dag. Det er 100 år siden, at kvinder fik stemmeret, og det er 25 år siden, at homoseksualitet blev fjernet fra listen over psykiske sygdomme. Skal 2015 ikke være året, hvor vi gør op med en politisk mentalitet, der vil fortælle danskerne, hvordan vi skal leve vores liv? Skal 2015 ikke være året, hvor vi rydder op i den offentlige sektor og begynder at prioritere vores fælles ressourcer bedre? Og skal 2015 ikke være året, hvor vi i stedet for at tale for så meget... Jeg prøver det igen. Og skal 2015 ikke være året, hvor vi i stedet for at tale så meget om ligestilling mellem mænd og kvinder, taler om ligestilling mellem psykiske og fysiske sygdomme? Og skal så dagen i dag ikke være dagen, hvor vi glæder os over, at vi lever i Danmark, et demokratisk samfund, hvor udfordringerne på ligestillingsområdet trods alt er til at overskue? Tak for jeres tid.